Hos Enhedslisten har vi kæmpe fokus på ligestilling, og denne undersøgelse er en del af et i virkeligheden meget større problem for det danske arbejdsmarked. Der skal handles på det her, og det skal være nu. Det kan simpelthen ikke være rigtigt, at kun 5% af direktionsmedlemmer i Danmark er kvinder. Danmark var engang et af de førende lande inden for ligestilling. Vi udnævnte den af verdens første kvindelige minister, og var et af de første lande til at kvinderne på arbejdsmarkedet. Og nu står det sådan her til. Det går en gale vej, og vi mangler fremgang. Altså jeg og resten af Dansk Folkeparti, vi mener bestemt ikke, at kvoter er den rette løsning på det her problem. De ledende stillinger i nogle af landets førende og vigtigste virksomheder eller stillinger i det hele taget, bør jo besættes af erhvervsfolk, der besidder de rette kompetencer. Men Pia. Må jeg lige snakke ud? Tak. Vi kan som stat ikke gå ind og kontrollere, hvilke mennesker, der bliver ansat i virksomheder. Det er alene virksomhedernes egen opgave. Vi er politikere, skal vi lige huske, og ikke HR-ansatte i Danmarks virksomheder. Og i Dansk Folkeparti ser vi absolut ingen grund til, at en stilling skal gå til en kvinde udelukkende, fordi hun er kvinde, når en mand tydeligvis skulle klare det langt bedre. Så du mener simpelthen, at mænd generelt bare egner sig bedre til danske stillinger? Nej, Jamen, det er jo faktisk det, du siger. Nej, altså jeg synes ikke, at man kan sige, at mænd generelt klarer sig bedre end kvinder. Jeg refererer bare til de her statistikker. For jeg tænker, der må der være en årsag til, at næsten alle direktionsposterne i de store virksomheder er besat af mænd. Vi har jo faktisk ligebehandlingsloven, der blandt andet siger, at ingen må fravælges en stilling på grund af køn, så grunden kan jo dårligt være, at kvinder ikke er lige så ønskede som mænd. Så er der jo måske tale om, at kvinder ikke gider påtage sig de ledende stillinger, eller i hvert fald ikke i lige så høj grad som mændene. Og det er jo faktisk ret interessant. Med hensyn til den her ligebehandlingslov, du omtaler, så spørger jeg til dig, Pia. Følger enhver borger i det danske land enhver lov? Nej, godt så. Jeg siger bare, at der skal handles på det her problem. Derfor foreslår Enhedslisten et lovforslag, der hedder, at en ledende stilling skal deles ligeligt mellem en mand og en kvinde, således at de deler posten over arbejdsbyrden, og at der i virksomhedernes ledelser skal være lige et antal af kvinder og mænd. Kvinder tænker anderledes end mænd. For eksempel siger Flemming Møller Pedersen, designchef for Bang & Olufsen, at kvinder er bedre til generelt at gøre sig forestillinger om, hvordan fremtidige designs kan matche kundernes behov. Mænd designer i langt højere grad kun til mænd. Med henblik på sådan nogle ting vil den her lov helt klart gavne virksomhederne. Altså, det er meget muligt, Johanne. Jeg mener dog stadig, at ligestilling på arbejdsmarkedet bør forhandles blandt virksomhederne selv, og så kan de jo løftes gennem fælles ansvar. Det synes jeg, de bør, og ikke gennem en lov. Jamen, så er vi jo så forskellige. For jeg mener bestemt, at når der er så globalt et problem, bør man i hvert fald som stat sætte ind over for det og handle, når det tydeligvis ikke går igennem hos virksomhederne selv.